Hvad sker der med os mænd? Har vi glemt fornemmelsen af at være en del af et team? At være kreativ og lave ting med en bold, der aldrig er set før? Har vi glemt glæden ved at spille med en læderbold? Eller glemt, hvordan det føles at afgøre en kamp? Kom nu af den stepmaskine og tilmeld jer vores krop, der er Danmarks største fodboldturnering for femmandshold. Se, hvordan I kommer med i kampen på Carlsberg.dk. Carlsberg. Vores øl. Vores krop.